Velkommen ind for her i Unibet TV-studiet. Bo Henriksen og Jakob Hansen er med mig i dag. Vi ser selvfølgelig frem mod det kommende VM. Men lad os da bare lige kigge på nogle af de der mulige overraskelser. Som du siger, sidste gang, der var det ja, Costa Rica, der blev sådan lidt kæledække. Ja. I hvert fald holdet, ikke? Er der nogen, vi sådan kan begynde at kigge? Hvem kunne, hvilket hold? Eller kunne måske lave sådan en positiv overraskelse? Vil du starte? Ja. Start, Jakob. Gælde ikke ud på blokken først. har du fundet et? Jeg har faktisk fundet to. Som jeg synes, ja, er, det her. Har du taget Peru? For ja. Jeg starte med. Så får du Peru. Yeah. Så tager jeg Senegal. Okay. Ja, fordi jeg har jo selvfølgelig kigget nogle af grupperne igennem, og der er nogle af grupperne, hvor det simpelthen er svært at se favoritterne ikke gå videre i en gruppe med Belgien, England. Det er svært at pege på, at nogen kommer ind og bryder den der Portugal, Spanien. Vi regner altså alle sammen med det. Men i den pulje, hvor Senegal er, det er Polen, Colombia og Japan. Det er efter min mening sådan en gruppe, hvor alt kan ske. Hvor alle sammen kan på en god dag stjæle point fra hinanden. I sammenligning med sådan en gruppe som for 4 år siden med Colombia, Elfenbenskysten, Japan og Grækenland, hvor Grækenland var suverænt det mest undertippede af de 4. Men det var en gruppe, hvor ja, det ender så med, at Colombia går rent igennem, men de andre 3 stjæler point fra hinanden, og Grækenland på en sen scoring ender med at tage fusen på dem alle sammen og går videre på en anden plads. Jeg synes, at den her gruppe ser lige sådan ud, at der kan ske hvad som helst. Så støder de ind i England eller Belgien i næste runde, så man får svært, at de, hvis det bliver England, en 0-0 en straffesparkskonkurrence, så er du Senegal i kraften. Så er man stensikker, ja. Ja. England kan aldrig vinde. Og de har været med en gang før, der var de i kvartfinalen. Startede med at slå de forsvarende verdensmester Frankrig i åbningskampen. Så jeg tipper Senegal. Senegal, ja. Som kældte ikke. Jamen altså, jeg har også 2, men altså Peru, som desværre på mange områder, fordi jeg synes, de er dygtige. Jeg synes, de har noget, og rigtig, rigtig dygtige spillere, men mest af alt, så har de et homogen fodboldhold. De ved, hvad de skal, de er godt organiseret, og så har de altså den der glæde om, at nu skal vi ud og vise hele verden, hvad vi kan. Og de er undertippet. Altså vi snakker om, at jeg tror, de giver 11 gange igen, eller 8 eller 9 gange igen i forhold til Danmark, 5,5, for at komme videre for gruppespil. Altså, lige nu er der 92 på Peru går videre, og 1,57 på Danmark. Ja. Ja, jeg kan slet ikke forstå det. Ej, og det synes jeg det også. Det er en hæftig undervurdering. Ja, det er det. Og det tror jeg kommer dem vel et eller andet sted. Altså, det er jo en gave for dem, at de bare skal ud og spille fodbold, og et eller andet sted undertippet i forhold til Danmark. Men altså, det er bare et godt hold. Og også i Danmark, altså i forhold til den danske befolkning, vi render også rundt og tror, vi skal videre for den her gruppe. Og det skal vi altså ikke, så nemt er det ikke. Og det bliver altså tof, og det bliver den første kamp bliver helt afgørende. Og husk, der er masser af spilmuligheder på alt muligt allerede nu her en uges tid, før VM går i gang. Og vi har masser af små optagsstudier til jer, så find det, hvor I plejer at finde jeres klip her fra Unibet TV.